Hej og velkommen til den gamle skole i Maglebrænde. Det er her, jeg bor. Jeg hedder Abelone Glan, og jeg bor her sammen med min mand. Jeg har boet her i 20 år. Jeg er 63, han er 77, og vi ved, at vi skal herfra på et eller andet tidspunkt. Og det der med at pakke sit hjem ned, at prøve at finde et nyt et, at undersøge alting omkring det, som jeg kalder et downsize, det kommer jeg og holder et foredrag om. Vi har boet her i 20 år. Vi har erhverv inde i den her del af bygningen, og vi har dagligstuekoncerter inde i den her del af bygningen. Det er kæmpe arbejde at flytte tingene. Jeg ved godt, at ikke alle har sådan nogle store bygninger, om jeg så må sige, bag sig. Men overvejelserne er jo de samme. Hvornår er i tide i tide? Hvordan skal man klare at få pakket ting ned og få sagt farvel til alle tingene? Det tager tid at tage afsked. Kan man involvere sine børn i at flytte? Vi spurgte dem, om de ville komme ned, og det sagde de ja til. Vi har 6 børn i alt, så det var dejligt, at de ville komme alle sammen. Men der kom der lige 14 og hjalp os med at rydde nogle af tingene, og bagefter sagde de, hvornår flytter I så? Og det gjorde vi så ikke, altså ikke endnu. Og der er også andre overvejelser, som man skal gøre sig. Hvordan kan man komme af med sine ting? Skal man bare give det hele væk til Kirkens Korshær, eller Røde Kors, eller noget andet? Eller skal man prøve at holde loppemarked? Vi holdt for eksempel loppemarked siddet udenfor på den der grønne græsplæne her hele sommeren. Og det var sjovt, men det var også anstrengende. Hvad sker der, når sygdom kommer? En af os blev alvorligt syg her også sidste år. Og hvordan ændrer det så planerne? Så jeg kommer og fortæller om nogle af de store overvejelser, som vi, der er i den her alder, som jeg er i, kommer i, når vi skal flytte i tide. Velkommen. Vi ses.